Jeg hedder David Brandt Klug, og jeg er fra Arkitekterne Brandt Fischer. Hvad er det, vi kan, når det kommer til dit fremtidige byggeprojekt? Jo, det vi kan, det er at tage dine drømme og dine behov og bruge dem som omdrejningspunkt i den proces, der skal finde frem til, hvordan lige præcis dit nye hus, det skal se ud. Der findes selvfølgelig også en masse standardløsninger på markedet. En masse typehuse, som der retter sig efter den her meget brede målgruppe. Men spørgsmålet er det sådan, du gerne vil bo? Fordi de fleste af os har jo et ønske om at præge vores omgivelser. Og vi har i hvert fald alle sammen en mening om, hvordan vi ønsker at bo. Hvordan vi mener, at vores hverdag, den skal fungere. Og det er jo netop sådan nogle ting, vi mener, der skal tages med i betragtning, når en ny bolig, den planlægges. Og hvis man gør det, så behøver det heller ikke at blive dyrere. Så dine drømme og dine behov, kombineret med vores kreativitet og faglige indsigt, på den måde får vi sammen skabt de helt rigtige rammer for lige præcis dig og din familie.